Outfit for i dag, det bliver simpelthen den her gule skjorte her. Den er købt nede i sådan en genbrugsbutik i Spanien. Og inde under den, så har vi lille, sådan en lille fin halsked her. Og så har jeg valgt at iføre mig sådan et par hvide bukser her, de er købt i Zara. Og så har jeg valgt at påføre mig de her sko fra Han København. Og de er super fede. Og alt i alt, så er det her et meget lækkert sommeroutfit. Det er sådan en lille smule formelt, fordi jeg propper den her skjorte ned i bukserne. Og så ja, men ja, det er hygge. Ja, ej, kåren. Hej alle sammen, og velkommen tilbage her på min kanal. I dag skal vi simpelthen lave sådan en god gammeldags Q&A. Og det skal vi på baggrund af, at vi har en hel masse ubesvarede spørgsmål, som er blevet stillet igennem tiden over diverse sociale medier, som for eksempel Instagram og Facebook osv. Her i går aftes, der faldt jeg over den her super smarte ting på Instagram, hvor man ligesom kunne modtage spørgsmål fra sine følgere. Og der lagde jeg sådan en story op i går aftes, hvor jeg spurgte efter nogle spørgsmål, hvor jeg så fik både nogle positive spørgsmål, men altså også nogle negative spørgsmål. Og det er derfor, jeg tænkte, at vi i dag skulle lave en lille Q&A for at besvare begge dele. Og ja, jeg tænker, at vi lige så godt bare kan gå i gang, og jeg tænker, at vi skal tage de spørgsmål, vi fik i går, til at starte på. Det første spørgsmål, vi skal besvare i dag, det er et spørgsmål, der lyder på: ikke spil dum, du vil bare tjene penge. Og det er altså i sådan forbindelse med, at jeg laver YouTube osv. Og altså, nu læser jeg bare lige hurtigt op, hvad jeg skrev i går på Instagram, fordi det er sådan nogenlunde min holdning til det hele. Da jeg startede som 14-årig med livestreaming, der havde jeg ingen idé om, at jeg ligesom kunne tjene penge på det her, og jeg havde ingen idé om, at jeg kunne tjene penge på at have sådan en fed hobby. Men hen ad vejen, som jeg ligesom fandt ud af det, så var det jo kun en fed bonus, da jeg så kunne dedikere min tid, samtidig med, at tingene ligesom kører sådan okay økonomisk. Og så skriver jeg altså også her, at hvis jeg bare ville tjene penge, så havde jeg nok valgt en anden branche, fordi det er jo ikke det sjove. Altså det der er sjovt ved at lave YouTube, er jo ikke at tjene penge. Altså nu må I forstå mig ret. Pengene bag det, vi laver, er jo ligesom bare en fed bonus at få, som man netop kan dedikere sin tid til det, uden at man skal ned og sidde bag en kasse i Netto 8 timer om dagen, eller noget andet, ikke? Det er jo bare sådan en bonus, man får, som man netop kan dedikere al sin tid, og måske gå fuldtid og leve af det. Og jeg ved med sikkerhed, at alle de YouTubere, som lever af at lave YouTube i dag, de havde ingen idé om, at de ville være der, hvor de er i dag, og kunne leve af det. Og det kan man jo sammenligne med en masse andre ting, f.eks. en iværksætter, som måske er passioneret inden for en ting, eller passioneret for at lave et eller andet produkt eller en serviceydelse, så sætter iværksætteren sig ned, dedikerer al sin tid, arbejder hårdt dag og nat på det her, på den her ting, eller på det her produkt, eller på den her serviceydelse, og så hen ad vejen, så får den her iværksætter succes med sit produkt, og så hen ad vejen kan iværksætteren måske begynde at hive nogle af de penge hjem, han har brugt på de her ting her, eller endda lave overskud på det, eller endda tjene mange penge på det. Og altså, hvad der er galt i det? Iværksætteren har brugt al sin tid, al sit hårde arbejde på det her, på den her ting, som han er passioneret indenfor. Og så til sidst, så får han en bonus af det, som gør, at han kan leve af det og bruge endnu mere tid på det, og ligesom bare blive gladere og gladere, fordi han kan bruge al sin tid på det, han er passioneret indenfor. Det er det, jeg ikke helt forstår, hvorfor man ikke som et menneske derude sådan, ligesom kan tilgodese andre mennesker for deres hårde arbejde og for deres ligesom for deres passion inden for et eller andet, hvad de nu laver, og så ligesom, at de modtager en bonus i form af en økonomisk støtte, som gør, at de kan bruge endnu mere tid på det og være endnu gladere. Derfor vil jeg sige, at det er lidt af en grim misundelse for dem, der skriver, at YouTuber bare laver YouTube for at tjene penge. Det kan godt være, der er nogen, der gør det. Det er meget, meget få, der måske gør det for pengenes skyld. Og alle andre, de gør det, fordi at de elsker det, de laver, og de elsker feedbacken, de får fra deres fans, ja, på deres sociale medieplatforme, og så videre, og så videre. Så ja, jeg synes egentlig, det her spørgsmål med, at YouTuber kun laver YouTube for at tjene penge, det er rimelig latterligt. Og nu har jeg fået mit svar på det, og jeg har fået min holdning til det. Så har jeg fået et spørgsmål, der lyder på: hvad er dit mål med YouTube? Og det er at underholde og inspirere andre unge mennesker, samt opretholde mit image, og ligesom stå inden for de beslutninger, jeg ligesom vælger at tage her på de sociale medier. Det er sådan mit overordnede mål. Ellers har jeg sgu ikke rigtig noget mål. Jeg hygger mig bare. Jeg elsker at lave YouTube. Og ja. Så har jeg fået et spørgsmål her fra Sisam, som skriver, at jeg skal være stive resten af ugen. Og Sisam, jeg tænker det er en god plan. Så har jeg fået et spørgsmål her fra en af mine gode veninder, fra min klasse, faktisk en af mine bedste veninder fra klassen. Og hun hedder Sofie Berg Fisker. Hun skriver: er du klar til at drikke jern ud i aften? Jeg skal ud og drikke i aften, men husk til alle jer unge følgere, der ser med derude: drik moderat og husk at drikke vand. Yes. Mr. Good Boy her, Mr. Good Boy eller noget. Så har jeg fået et spørgsmål fra Carl Bastian Overgaard: er du en kartoffel? Ja, det kan vi godt sige. Så har jeg fået et spørgsmål her fra William: hvad er dit dyreste outfit? Dyreste outfit, ja, det ved jeg sgu ikke, men det er sgu også lige meget. Det er sgu ikke, hvor dyrt det er. Men mit dyreste piece, det er nok min Balmain-jakke, vil jeg sige. Det er den hvide Balmain-jakke, jeg har. Har du nogensinde fortrudt at være YouTuber for Simon A? Og nej,
aldrig. Altså dengang jeg var livestreamer, hvor min mor hun kom nøgen ind ad døren, imens jeg livestreamede, der kunne måske godt i momentet fortryde, at jeg var livestreamer. Men ellers så overhovedet ikke. Så har jeg fået et spørgsmål fra Mads, hvor han skriver, godt sted op i mærketøj. Og mærketøj ikke som sådan, altså jeg køber primært lige for tiden bare sådan over Zara og H&M osv. Kører det, jeg synes det er fedt, genbrugsbutikker osv. Men helt klart så altså, er der et stort betydeligt forskel på kvaliteten, vil jeg sige. Plus der er mange designere, som laver nogle andre pasformer til de her trøjer osv., som jeg synes er langt federe end hvad Zara og H&M laver. Men nej, jeg går ikke som sådan op i, om jeg har mærketøj på dig. Så har Simon skrevet, hvor gammel jeg er, og jeg er simpelthen 18 år gammel. Fødselsdag den 6. februar. Så ja, jeg er 2000'er. Så har Mads Vellendorf skrevet, hvornår kommer du på A-bar igen? Ja. Det. Så har jeg fået et spørgsmål her fra Benjamin, som skriver, om jeg nogensinde har haft et arbejde. Og nej, jeg har ikke rigtig haft sådan et arbejde endnu, hvor jeg sidder nede bag kassen i Fakta eller Netto. Det har jeg ikke. Så har jeg fået et spørgsmål fra Mads Lund, som skriver, om der er nogen, jeg ser op til inden for fashion. Og der er sgu ikke rigtig sådan en stilikon, jeg ser op til. Der er nogen, jeg får inspiration fra på Instagram, og det er sådan set det. Kunne du finde på at bo i USA? Ja, det kunne jeg godt. Så har jeg fået et spørgsmål her fra Mathias Becker, som skriver, fuck dig. Og ja, fuck dig selv, altså. What the fuck? Så har jeg fået et spørgsmål her fra Emil, som skriver, hvad skal du nå, inden du dør? Jeg skal nå at rejse hele verden rundt. Jeg havde tænkt mig at rejse hele verden rundt næste år. Altså ikke hele verden, ikke alle lande, men altså du ved sådan lige Asien og over til USA og Europa rundt og sådan. Ja, sådan. Men i hvert fald det. Hvad siger dine venner til at lave YouTube? De synes sgu det er nice, tror jeg. Ja, hvis du skulle leve en anden tid, hvilken tid skulle det så være? Jeg ved det ikke. Hvorfor stopper du med at lave gaming? Altså, jeg stoppede ikke med at lave gaming. Min interesse for det faldt bare. Det var ikke fordi jeg valgte at sige, fra i dag til i morgen, så gamer jeg sgu ikke mere. Men interessen faldt bare lige så langsomt. Ligesom at min interesse for tøj steg en lille smule hen ad vejen, så faldt min interesse for gaming bare. Så. Hvad skal du i ferien? Jeg skal have det grineren. Have det grineren. Have det lidt mere grineren. Have det for grineren. Og have det for lækkert. Hvilken folkeskole gik du på? Jeg er gået på to. Sølleskolen her i EU og Stoholms skole op omkring Viborg Skive. Ja, der omkring. Din største drøm? Min største drøm, det er at vågne op hver dag, hvor jeg er glad og lykkelig og ser frem til en fantastisk dag. Cringe, men true, det er min drøm. Ja, altså bare generelt, vågne op hver dag, hvor man ikke ligesom fortryder nogle valg, man har taget. Hvor man egentlig bare har lært at sige til sig selv, at en fejl er ikke en fejl, men en fejl er en erfaring. Så selvom du måske laver nogle fejl igennem livet, så ikke betragte det som at lave en fejl. Så hellere betragte det som, at det er en erfaring. Så du er erfaret af det, og ikke gør det en anden gang, for eksempel. Har din familie altid støttet dig i YouTube-livet? Ja. Fortryder du dit bilkøb? Mit bilkøb? Ej, jeg fortryder overhovedet ikke mit bilkøb. Jeg elsker min bil. Og hvis jeg en dag ikke har lyst til at have den bil længere, så kan jeg sælge den. Så ja, det er jo fedt. Ligesom med tøj, når man køber high-end tøj. Og så videre, så er det jo nærmere en investering, fordi man, eller ikke en investering, men det er jo ikke et tab som sådan, fordi du kan jo få nogenlunde samme værdi tilbage igen. Hvor mange år har du lavet YouTube? Jamen jeg har lavet YouTube i 2 år nu. Ja, sommeren 2016. Hvordan var Roskilde Festival? Altså nu var jeg ikke på Roskilde, men det var super fedt. Jeg elsker at være på Roskilde. Det var super fedt. Ej, jeg var på Roskilde i 2016 også, sammen med min ekskæreste, og det var faktisk super fedt. Det kunne være, man skulle tage over igen på et tidspunkt. Er Ebbe din ged? Om Ebbe er min ged? Ja. Ebbe er min ged. Er du glad for det gymnasium, du går på? Ja, meget. Det er virkelig skønt gymnasium. Så laver du snart tøj igen? Yes, sir. Hvad er dit fulde navn? Det er Alexander Victor Vest Seniorta. Har du en bil? Hvis jeg er, hvad for en? Jeg har en Audi A3. Hvis du var en superhelt, hvad for en superkraft vil du så have? Så vil jeg nok kunne gøre mig usynlig, og så kunne gå ind i pigernes omklædningsrum. Nej, jeg tror, jeg vil kunne teleportere mig. Det kunne være sindssygt, jo. Over er det. Hvad er historien bag Light in the Dark? Vi var 4 drenge. Vi skulle arrangere en fest. Vi manglede noget udstyr. Jeg havde lidt udstyr hjemme hos mig. En af de andre DJ's, Tobias, havde noget udstyr hjemme hos ham. Vi tænkte, vi leverer selv udstyret. Og så tænkte vi, det var en fornuftig måde at lave forretning på. Vi starter et firma, der hedder Light in the Dark. Vi starter et mobilbibliotek, hvor vi kommer ud med udstyr til andre og spiller til deres fest. Ej, det var sådan noget lignende, det ikke? Men det var starten af gymnasietiden, og det var for fedt. Er du ikke bange for, at du bruger for mange smykker på et outfit? Nej. Altså, hvad skulle jeg være bange for? At der er en eller anden i kommentaren, der skriver, du har for mange smykker på. Fuck, det er grimt. Altså, hvis jeg synes, det er fedt, så tager jeg det på. Hvad har du brugt de penge på, som du har fik ved at sælge hele dit til skæv inventory? Der er brugt på mange ting. Festival, bil, mad, tøj, alkohol, kameraudstyr, rejser. Hvad vil du vurdere din egen stil til fra 1 til 10?
Min egen stil, jeg ved ikke engang, hvad for en stil jeg har. Altså, jeg tror virkelig, jeg er forvirret i min egen stil. Jeg har lige sat sådan en flue på. Jeg er virkelig forvirret, når det kommer til min egen stil. Den ene dag, så vil jeg sgu gerne gå i det ene, og så vil jeg gå i det andet, og så... Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke rigtig finde ordentligt, jeg ved det ikke. Det var de spørgsmål, vi havde for i dag, og jeg ved, ja. Håber, det var nice. Hvis du gerne vil se mere, så husk at gå ind og følge min Instagram. Link i beskrivelsen. Alexander Snjotter. Det kunne være nice. Ellers bare husk at smide subscribe her på kanalen. Og så håber jeg selvfølgelig også, at du vil trykke på den her lille klokke der, så du får en notifikation, når jeg smækker en video op. Daughter cry, I apologize a trillion times. I'm sorry, Miss Jackson.